Hallo YouTube. Hej, internet. Hej. Hej, Så smadrer jeg så Oliver. snart. Ja. Hej, internet. Oliver, Hej, internet. det er bare os. Okay. Hvad skal vi ikke bare skynde os, Lars? Arrgh. Det er eget køre intro. Jeg skynder mig. Er der træet nede mig? Ja, der er lidt. Åh, my god, der er træet. Jeg skynder mig over til det store træ her. Jeg gør lige en anden noget. Prøv at se alt det gravsten, der ligger for, at Christian og Daniel de døde. Jeg kan høre dem åbne og lukke deres dør. De er pænt fede. Ja, de er fandme tyk, de er. Tyk svin, mand. Ja, de er fandme ikke for pænt. De er pænt fede. Altså, en bær ved jo, at det er os, der er bedst. Åh. Oh. Altså. Ja. Nå. No. Altså, skal vi plukke ud og så tage vores gode bror på? Jeg kunne vente, det er, hvad vi har fået i løbet af den her. Jeg tror, I kunne se lidt på navnene. Nej, fordi jeg hedder præcis det samme med det. Okay. Men jeg kan sagtens lave bror, der hedder det samme. Det er fucking flat. Ja. Okay, det er også faktisk lige nemt at snyde i det, fordi du kan jo sagtens, hvad hedder det... Hvad hedder sådan noget? Du kan sagtens bare copy-paste et map ind til en anden computer eller en server eller andet, og så har du bare dobbelt item. Seriøst? Ja. Lol. Det er så nemt at cheate det her. Det kunne du godt have fortalt mig lidt før. Kan man sagtens. Så hvis du har lavet nogle fede ting, så kan du bare lave en kopi af din bror til en anden computer, og så kan du join din egen server, hvis du har to computer, ikke? Lol. Tag et lille loot op fra den ene over den anden, og så kan du nogle af dine venner få det eller sådan noget. Ej, nu har vi fået gæster på besøg. Hvad er det? Rød mere, det er Slime 1 og Slime 2. Jeg har fundet en rød, en lille pinky der. De giver rigtig gode penge. De har bare pisse meget liv, 120 liv eller sådan noget. Hvis når vi kun skader 2-3 stykker, så det er altså ikke så godt. Ja, jeg bruger bare en penetrator. Penetrator? Nå, også den er pik der, ja. Den er penis der, du ved. Er det bare den, du bruger? Nej, jeg må hellere lige skynde mig tilbage, inden at det bliver helt When the night has come. Hvor mange penge har du lige nu? 3 sølv og 42 kobber. 3 sølv og 42 kobber. Og du har lavet sådan en lille lige strækning her. Det plejer jeg altid at gøre. Ja, men jeg tænkte, det går godt til træer og sådan noget. Ja, nemlig. Hvad har jeg lige nu af penge? Ja, jeg skynder mig sgu lige op først. Jeg er hjemme! Hej, hej! Jeg har en guldcoin. Åh, så er vi jo nok til. Så skal vi bare lige have nogle et bord så, og sådan noget. Så skal vi have et bord. Det kan jeg lige lave. Haps, nu har jeg et bord. Jeg har egen på mig. What the fuck, jeg har nemlig egen på mig. Jeg har 6 iron bar, man. Skal vi lave en anvil? Ja, eller skal jeg lige lukke taget til? Kan du godt. Det er en god idé i hvert fald. Jeg har lige lavet en anvil. En anvil? Den placerer du bare et eller andet sted. Ja, du står lige der, hvor jeg skal til at placere den. Næh! Du kan gøre sådan der. Åh, hvad, man? Jeg laver også lige noget wood wall hurtigt. Ja. Oh my god, oh my god. Det var fucking fedt, hvis lige pludselig stod med Merchant has arrived. Ja, der går... Altså, det er jo random, når de spawner, så der går nok lige noget tid. Ja. Oh, oh my god, oh my god. Der skal også være bagvæg på. Og de skal også have en dør, Lasse. Ja, det er godt. Vi skal lige lave en... Ja. Det skal jeg nok lige gøre. Jeg har træet til det. Jeg har nemlig ikke noget træ tilbage. Intet træ tilbage. 0 træ tilbage. Jeg havde 200 et eller andet eller sådan noget, tror jeg. Vi laver bare sådan et højhus, ikke? Jo, vi bygger bare opad. Så jeg er sgu lige glad med, hvordan vi fanden vi bygger. Oh, oh, oh. Døren, den skal ikke være ud til, vel? Den skal bare være indenfor. Ja. Yeah. Altså, der er mange, der... Stjerne! Må lave en seng? Det ved jeg ikke.
Det siger jeg ikke, om man kan. Lad os, vi hjælper dem ikke. Jo, jeg kan lave en pink vase. Åh, hvor fint. Ja, det er jo nok bare sådan et tæt spørgsmål, ikke? Okay. Jeg har en kiste, jeg stjæler over for dem af. Slå mærke til det. Det er så godt. De er pisse nede, men de har fundet sådan en kiste lige ud fra dem. Jeg smider altså lige en helvedes masse ting her i. Okay, do it. Hallo, vi skal gerne have den der stjerne der. Og sådan pisse meget sådan en stjerne herovre. Ej, jeg må hellere have noget dirt til at lægge på mig, hvis der er jeg for god for det. Jeg har en masse dirt, hvis der er. Jeg har 4 stjerne og et swiftlet potion. What? Jeg har kun 1 stjerne. Jeg ved ikke, jeg var ude sammen med en masse. Jeg tør ikke gå udenfor at døre. Jeg dør pisse meget, man. I am a hole and I'm digging a dwarf. Digge digge dwarf, digging a dwarf. I hole, digge digge hole. Jeg har lige lavet en nemmere indgang til os, kan jeg se. Nå. Når vi skal tilbage igen. Okay. Det er fordi vi er så hurtige, og så vi laver der bare sådan nogle ekstra gange, så vi kommer hurtigere tilbage igen, når vi skal op så mere. So let me tell the bow. Yay, jeg har fundet en vandmand. En vandmand. Det er også lige det, vi mangler, altså. Ja, den kan du få sådan glow. Nogle glowsticks ud af. Det er dens pig, mand. Dens pig, der lyser. Har du set den der jule-edition, der havde været på et tidspunkt? Nope. Så kunne du komme imod et eller andet snipper også og sådan noget, og få nogle specielle items. Hvad er det med pig? Det er glow-pig at gøre. Glow-pig? Vandmandens pig. Nej, det var bare for det, det kommer tanke om Terraria. Updates. Mm. Det var et eller andet med, du kunne komme imod julemanden eller andet. Nice. Det skulle ikke være dårligt. Kan være, det kommer igen i år, jo. Åh, jeg vil drukne. Nej, okay. Nej, det går bare slet ikke. Nej, jeg nåede lige at ændre. Jeg har bare ikke fået sat de der... Det tingeste der, jeg har glemt at sætte, så vi ikke kan komme op igen. Det var så ikke med vilje. Som en planke der. Yes. Står du bare tæverløs på nogen lige nu? Overhovedet ikke. Jeg har bare svumpet rundt omkring hovedet på mig, og jeg graver bare sådan en tunnel. Den her tunnel er længere op, jeg graver ind til siden af, den har jeg bare gravet længere henad. Jeg er også lige gang med at lave vores lille... Nu bliver det sted her, hygger. Jeg har faktisk gravet den sådan, så den går lige ned under der, hvor vi spawner normalt. Åh. Oh. Skidesmart. Vi skal også lave en skybridge. Ja. Vi må finde nogle af de der skide... floating islands der. Ja. Det er bare noget af det, man går efter det mest. Kan jeg huske. Det er mega fedt. Bare bygge en base deroppe. Så bare klæder krig mod dem, så bare, come get us bitches. har du set de der ting der kommer nogle gange deroppe? Der er sådan, kom den flyboy, sådan en boss deroppe. Nej, jeg skulle ikke se nogen boss deroppe før. Det må vist være før, at... Ja, der er kommet sådan en drage, du ved, sådan... Aflang, no. Helt vildt lang, hvid drage. Ja, den har jeg sgu ikke se før. Det er før jeg spillede. Ja. Den kommer der også. Og så pludselig kommer sådan nogle små flyvende englekillinger. Ja, de kommer bare det, du går op af. Ja. Bare det, du er op i luften, og de er rigtig svære nok. Hvis du ikke har noget på dig, altså. Ja, ja. Åh, hvor er der meget vand hernede. Det er med nederen, vi lige hakker ned til så meget vand.
Så altså, når vi skal ned til Hell, så er det jo meget godt, fordi så... Ja, ja, det er også der. Det er, når jeg først kommer dernede, så går jeg også bare efter at finde vand. Så jeg kunne hælde ind i gangen. Åh, yeah. Oh, iron. Hvad skal vi egentlig bruge kover til egentlig? Det er ikke bare armor? Ja, kan lave, ja jo, og så kan vi også lave noget, nogle bedre tools end trætools. Vi har ikke trætools, vi har kovertools. Har vi det? Mm. Nå. Du kan lave flotte lyskroner af dem. Nå ja. Må jeg bare pimpe vores ting op, inden de kommer. Okay, for kunne det se sjovt ud. Kommer bare der. Jamen, ja. Vores det er også bare meget... Ej, okay, det er altså ikke, men altså det. Nej. I will not die in here. Nå, jeg har gravet sådan, så vores base er lige ned under, hvad hedder det, spawn. Okay. Jeg er bare sådan pretty fucked hele tiden, mand. Der er bare ingen steder, man kan gå hen og få lufttagen. Det er bare hele tiden, der er vand over det hele. Pisse meget vand. Ja, bare vand. Så bliver du i hvert fald ikke tørstig. Ej, det. Jo, det. Ja, det. Så det. Og det er så det. Nej, ikke igen. Nå. Shit, jeg var lige ved at begynde med sliv. Ved at drukne. It's dangerous down here, Lasse. Need to get out of here. I have to get up. Get up! Gør det an. Og lad en pisse flot tunnel. Så jeg kan lige komme ned og hygge med dig. Det må du da gerne, hvis du ved dig her og hygge dig med. Åh, jeg lige ved drukne igen. Hvis du kan. Altså, der er bare vand hernede lige nu, så det er det eneste, jeg prøver. Det er et eller andet sted, hvor jeg bare lige kan læse det hele, ikke? Having butt sex. Cowboy butt sex. Nej. Hvordan laver man en bedre pickaxe? Det ved jeg ikke. Jeg har aldrig spillet træ før. For helvede. Dyg nu mere i skrimme svømbier. Hoho! Skal vi komme så? Du kan bare pisse mig og glemme sig fuck light muligt. Det er lidt svært, når man kommer herned. Det er deroppe, hvor du er lige nu, ikke? Det er der har været vand. Ja, det kan jeg godt se. Ej, så kan der kun være et lille end. Man kunne ikke lave et stort end, man kunne kun lave et lille. Jo, du skulle da godt lave et stort end. Ja, men der var kun plads til et lille end. What the fuck? Der var ikke mere plads til et stort. Du kan bare hoppe ned i vandet, Lasse, jeg er hernede. Jamen, så kan jeg drukne alt muligt, så, og ikke komme op igen. Jamen, der er luftrum hernede, jeg har lavet det bare muligt. Hvad fanden sker der ned? Hvad? Hvad sker der ned? Hjælp med rav. Hjælp med pisse meget rav. Ui! Der skulle der være kår herovre. Daniel, the guide. Nå, det er fordi guiden er død. Det er fordi... Jeg drukner! Han sparer det. Sådan der. Jeg laver sådan nogle små rum en gang imellem, hvor man ikke kan komme ind og få løft. Jeg graver lige det der kov ud der. Du skal ikke grave det her kov, der er lige over mig lige nu. Åh, jo. Så dør jeg.
Jeg står også lige over dig lige nu. Nej. Bare hvis du vil have noget mere, jo. Nå. Og det er sådan der, det magisk fungerer, det her. Du er det. Du skal heller ikke spørge mig, hvordan jeg kommer op igen. Ja, det er snart blive sjovt, når vi skal stoppe og filme. Ja, det kommer lige op. Det kommer lige til at tage en par dage. Ja. Jeg har en nem måde, vi godt kan komme op. Cheats? Nej. Disconnect, connect. Åh, ja, det kan man godt gøre. Hui hui. Halløj. Hoi. Nej! I have to get up! Sådan der. Skynd dig! Jeg har fået luft heroppe. Så virker det bare helt vildt. Det er på grund af, at der kommer alt det der. Skal du ikke også have noget luft, Lasse? Lasse, pas på! Jamen, jeg lægger helt vildt. Lasse, du kan ikke få luft derinde. Get up, Lasse! Get up! Hop, Lasse! Hop, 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 hop! Det kan sgu da ikke komme op. Drukner du nu? Nej, overhovedet ikke. Ja, jo, det gør jeg nok. Lige der. You were killed. Fedt. Ja, det ved jeg ikke. Jeg har 15 liv tilbage. Jeg sidder fast. Jeg kommer ned og hjælper dig, Lasse. Prøv at fjerne noget af vand. Nå, det er lige, din gang der er lige præcis lige ved siden af spawn. Jamen, det er det, jeg siger. Jeg har gravet hen til spawn. Jeg kommer ned til dig nu. Er der en luftgang dernede, så jeg kan komme ind i? Ja. Hvad fanden kommer jeg op igen? Here comes station. Di. Hello, Lasse. Hello. Er du svært, mand? Nå, nej, det er ikke noget. Bare grav. Jeg tænkte også lige, nu fælder du sgu dernede. I'm gonna penetrate that little slime in there. Penetrate hole! Oh, no good! Do it. Do this. Jeg skal lige lidt ned her. Nå, du skal lige lidt ned her? Jeg har ikke flere planker. Der er hul. Yes. Mere vand. Alt det vand. Jeg bliver helt våd i bukserne, altså. Okay. Helt våd i bukserne. Du vil bare drukne, eller hvad? Hvad? Du vil bare gerne drukne. Nej, det er bare fordi, jeg skal herned. Når du skal herned? Hov, vi kan lave en ting. Skal vi have en spinderok først, eller noget? Hvad tænker du på? Så lave en ting. Ja, det kan godt være. Fuck, det var ikke. Var det sand i hovedet? Sand i hovedet, ja. Du har også bare sand i hovedet, mand. Hallo, mand. Spiser du nogle svampe, kan ikke det? Det er kun jord, du har, mand. Det er sand. Man kan ikke spise svamp nu, ja. Kan jeg sgu da ikke have lidt lort, man. Nå, det er dem der, dem kan du bruge til at lave noget andet med. Nå, det kan jeg. Ja, jeg kan bare ikke huske, hvad det er, det hedder. Det er powder. Det er på at lukke vand herind. Lasse! Det er ikke mig. Du vejer for meget. Hallo?
Hej. Hej. Jeg sagde hej. Hej. Dikki dikki hul. Kahul. Oh, we need to go down here. Oh. Very nice hole, we like it. It's okay. You're going down. You're going down. You're down. We have to go in there. Listen to me, we have to take mine. Stop! Tak for den her gang, så må vi lige op og resumere med de andre. Ja, yeah, ja, nu kommer vi. Vi ser ind. Jamen, kom, vi over til jer. Kom ind. Yeah. Nå. Lad os se jeres klamme. Nej, jeg har fået været væk, man. Nej, jeg har fået bagvæg på. Ja. Jeg har ikke fået bedre tools, hva'? Nej, jeg er stadigvæk. Hvilken er? Jeg er stadigvæk. Nu. Så filmer jeg. Hvad står der her? Hvad står der her? Mineboys, godt der Christian var slain by stor fed pik. Hvad er det for noget, Christian? Løb. Det her. Fandme en tyk gang, jeg laver her, hva'? Ej, hvad er det for noget pis, I har lavet her? Altså... Spild af træ og ressourcer. Gud ej, mand. Altså, hvis nu var der nok træ på, ikke? Eller det der... Det er bare fordi, man er god til at finde træ og sådan noget, så skal man... Det er bare fordi, I er pisse dårlige til det, så er jeg pisse, ja. Så prøver jeg bare det, så spændende vis. Nej! Ja, ud i væggen her, mand. Vi så det godt, din lille fuck. Har du på optag... Hvad laver du? Ja, mand. Kommer frem og propper fingre op i dig nu.